Alex, go! Småbenet, sådan der. Sæt, go! På Knights Field i Helsingør står den i sommerferien på amerikansk fodbold. Kronborg Knights har inviteret interesserede børn og unge indenfor til en introduktion i amerikansk fodbold. Hvorfor har du meldt dig til amerikansk fodbold? Det er fordi, jeg har været heroppe flere gange og set det med min familie, og jeg synes, det ville så mega sjovt ud. Og så var jeg ude at kaste med min far i haven, og det var sjovt. Så ville jeg lige prøve. Jeg havde brug for noget sådan kondition, der er ligesom, det er fysisk udfordrende. Og jeg havde, sådan, jeg havde ikke lavet nogen sport, så jeg havde brug for noget at røre. Altså, jeg sådan, skulle røre mig. Så er der også en fed sport, fordi du får ligesom lov til at bruge alle dine kræfter og vælte folk. Så det er meget sjovt. Det er en sport, jeg godt kan lide, og så synes jeg også, at man sådan træner meget i det, så man får mere motion og sådan noget. Min far er også dobbelt Danmarksmester i amerikansk fodbold, og så tænker jeg også, at prøve det. I 2 dage står den på motion, koordination og hårde taklinger. Hvad er det sjove ved amerikansk fodbold? Det er det der med, at det ikke er ligesom normal fodbold. Du både kan bruge hænder og fødder, og så er det, der er flere regler, og det er mere kompliceret. Og så er det bare sjovt, det der med, at du både kan... De taklingerne er også hårdere, for at sige det sådan. Ja, det var sjovt at kaste med en amerikansk fodbold. Du bruger alle dine kræfter, og du behøver ikke holde igen, og der er rigtig god kammeratskab i det, så det er rigtig fedt. På banen bliver de unge aspiranter kostet rundt af både ungdoms- og cheftræner i Kronborg Knights, Thomas Bruno og Thomas Frausing. Men her de her 2 dage, der lærer de ligesom bare det grundlæggende amerikansk fodbold, ikke? Med jamen, hvordan griber man, hvordan kaster man en bold. Sådan nogle ting, hvor der er mange af dem, har aldrig haft en amerikansk fodbold i hænderne før, og har ikke rigtig set amerikansk fodbold. Så det er bare at give dem sådan en lille introduktion på, hvad fodbold er for en størrelse, og hvad vi laver herude. Ikke? Og prøve at give dem et tilbud til, at de muligvis har lyst til at komme ud og spille fodbold fremover herude. Ikke? Om ikke andet, så er det vigtigt at give dem 2 sjove dage, ikke? Hvor de lærer lidt om sporten. Selvom spillet foregår på banen, så tæller stemningen og kammeratskabet uden for kridtstregerne mindst lige så meget som den helt rigtige tackling. Altså, for mig er det jo den ultimative holdsport. Det adskiller sig fra mange andre sportsgrene, fordi at her der kræver det alle mand, yder deres 100% for, at det lykkes. Alle 11 mand på banen skal hele tiden få det til at lykkes. Og udover det er der utrolig mange spillere på sidelinjen, som er meget anderledes end andre sportsgrene. Og det gør, at der er mange omkring holdet, som alle sammen skal ud yde en opgave for at få det til at lykkes. Så det er en meget stor... Det er nemt at bygge fællesskaber og bygge en holdånd igennem amerikansk fodbold. Så det er noget, jeg værdsætter rigtig meget. Ungerne oplever da også, hvor vigtigt det sociale er i amerikansk fodbold, og specielt, hvor vigtigt fællesskabet er i Kronborg Knights. Hvad har du lært indtil nu? Kaste med boldene, og altså sådan noget quickstepper og øvelser og sådan noget. Jeg har både lært, sådan noget med, at i amerikansk fodbold er det bedst at være så langt nede i benene som muligt og bevæge sig hurtigst. Og så er det, at man altid skal huske lige meget, hvor høj bolden er, så skal du have lukket hænder. Enten heroppe, hvis det er over brysthøjde, og under her, så det er sådan hernede med hænderne. Ja. Jeg har lært at kaste bolden ordentligt. Trænerne kan da også glæde sig over en masse glade og interesserede unge mennesker, der går til den med alt, hvad de kan. Jo, mange er uvante til det, ikke? Og det er jo, nu har vi ikke så meget udstyr på i dag, men fordi det er bare noget instruktion, men det er jo en kontaktsport, så nogen skal da lige prøve det andet og se, hvad det er for noget, men for det meste synes jeg, når de lige får en fornemmelse for det, så er alle positive over det, og
Og der er mange af dem, der er glade for at kunne komme hjem og lære aggressioner, man måske ikke kan komme i andre sportsgrene. Her der får man lov til at løbe lidt mere ind i hinanden og slås lidt, når det er på banen, men så er man alle sammen vinder, når man går ud fra banen igen. Ikke? Så. Kan alle spille amerikansk fodbold? Det kan de. Det er netop en sportsgren, som låner sig til alle slags størrelser. Små, store, tykke, tynde. Der er drenge, der er piger, der man hedder. Så vi har mulighed for at tage imod alle typer. Om du aldrig har dyrket sport før, eller om du har dyrket mange forskellige sportsgrene, så er der altid plads til dig på et amerikansk fodboldhold. Målet med de to dages introduktion var også at tiltrække flere unge til sporten og til klubben. Takle den nu! Tror du, det er noget, du vil fortsætte med efter sommerferien? Det tror jeg, fordi det virker ret sjovt. Og ja, jeg tror godt, jeg vil prøve det her igen. Ja, det er en super fed sport, så hvorfor ikke? Ja, det er helt sikkert noget, jeg vil fortsætte med efter sommerferien. Tror du, at det er noget, du vil fortsætte med efter sommerferien? Ja, det tror jeg, fordi jeg synes, det er sjovt. Kronborg Knights er en familie, og mon ikke flere af de unge, også efter sommerferien, kan skrive Kronborg Ridder som mellemnavn. Knights på 3! 1, 2, 3! Knights!